Så har jeg fået bestilt nyt udstyr til min cykel her. Og det er noget af det, jeg skal bruge på min cykeltur, for at gøre tingene lidt nemmere. Og der er det vigtigt at have det rigtige udstyr. Så jeg vil lige åbne her. Sådan der. Det er godt pakket ind, skal vi helst sige. Sådan her. Og nede i kassen har vi de items, det drejer sig om. SP Connect til cyklen, så jeg kan få connectet min telefon. Det er bare lige at klikke den på styret her, som man kan se her også. Så det glæder jeg til at få monteret, så vi kan cykle videre i Europa. Min plan er at cykle. Jeg vil kigge lidt på at cykle til Hamburg, Berlin. Det kan nås inden for de dage, altså også tilbage igen, inden for de dage, der kan lade sig gøre, sådan inden for 14 dages tid. Og ellers kunne jeg godt tænke mig at cykle ned til Holland. Og grunden til, at jeg ligesom vil dreje den vej omkring Hamburg og så Berlin, nej ikke Berlin, Hamburg og Holland, det er simpelthen fordi, at der rammer vi det flade terræn. Jeg har ikke en cykel, der kan ligesom bruges til at climbe bjerge. Det vil være sindssygt hårdt med de 7 gear, jeg har, og bestige bjerge der. Så Holland, det er den længste destination, der tror jeg godt lige, man kan nå ned. Det kræver lige 3 ugers planlagt fri, så det skal der selvfølgelig planlægges med i det hele her. Hvis vi åbner her, den her cover her, så har vi coveret, som passer til min telefon. Og der er nogle items her også. Man kan klikke det her fast her. Bum. Og sådan her. Der er nok en mening med galskaben her. Det kan jeg ikke lige finde ud af her. Men et lækkert, solidt cover her. God beskyttelse til telefonen. Og så herinde der har vi den her mount, som skal mountes på min cykel. Og der har jeg jo sådan tilkøbt sådan et lille håndtag, som ligesom forlænger mulighederne på styret. Jeg åbner her. Og selvfølgelig også tæppet fast. Godt og grundigt sådan der. Ud kommer den, og der er så flere af de her mount-systemer her. Og 2 spænder. Og sidst men ikke mindst, det vigtigste af det hele her. Den her lille dubbedub her, som så bliver spændt fast med en velcro-ting her, vil gøre det muligt for mig at klikke min telefon på, når jeg cykler. Det har jeg haft brug for rigtig meget, så jeg håber, jeg virkelig kommer til at være en lækker feature på min cykel. Jeg har min cykel her, hvor vi så, nu har der regnet lidt, men vi skal have monteret det nye SP mount her, og det er simpelthen den her, og der er sådan en lille ekstra cykelbar her, som jeg har monteret på cyklen, der giver mulighed for min cykelcomputer siddende her, og så har vi nu her lige til telefonen, så hvis jeg lige strammer lidt her, i den her, så skal der være plads til, at den kan være her. Det skal nok være en lille smule mere stramt, for at det får det til at virke. Så er det monteret fast her, og så er det bare at få klikket telefonen på. Jeg har også mulighed for GoPro-kamera her, telefon her, og herover er der mulighed for cykelcomputeren. Så det er cyklen, som den skal se ud, når vi tager til Europaturen, Hamburg, Berlin eller helt til Holland. Det må vi se, når vi nærmer os. Det er spændende at se, når vi monterer den. Så nu kommer I lige med på monteringen her. Jeg skulle gerne passe lige på ned sådan her. Og så kan vi dreje den. Så kan jeg faktisk cykle samtidig med.
Det ultimative test er selvfølgelig at se, hvordan virker den, når vi cykler. Det ser ud til at være en god position i forhold til at filme. Se den dejlige blå himmel med lidt skyer heroppe. Så det kan bruges.